Jeg skal anmelde den her app, Træn med Forsvaret. Og jeg skal anmelde den ved at bruge den selvfølgelig. Så til at starte med, logger man ind. Det gør man ved at skrive noget personlig data. Standard login. Det er lidt underligt, de skal have ens telefonnummer, synes jeg. Men fair nok. Og ens sådan højde og vægt, det er sådan lidt underligt. Og så da det her er jo lavet i forbindelse med forsvaret, så skal man sige, om man er i forsvaret eller ej. Og det synes jeg er lidt, det er faktisk lidt sjovt. Lidt underligt. Jeg forstår ikke helt hvorfor. Altså hvilken form for data forsvaret får ud af det. Det ved jeg ikke lige. Men det er jo bare noget, de skal bruge. Jeg har ikke noget mod at sige det som sådan overhovedet. Men generelt har jeg ikke noget mod at give data væk. Men så kommer man så ind, og så siger man, så kan man så vælge, som I kan se, det kan man sgu knap se, men sådan, man kan vælge at se, vælge et standardprogram, eller få et 8-ugers program, der er personligt lavet. Man tager sådan en fysisk test, som består af en core test og en kondi-test, så man kan begynde den, og det er sgu lidt sjovt, fordi her der skal man så være sin egen herre, eller være sin egen person. Det er sådan lidt, det er lidt omstændigt, synes jeg, at skulle vide, hvor lang tid man kan gøre forskellige ting og sådan noget, for at komme i gang med det her personlige program. Så det gad jeg ikke, simpelthen. Det gad jeg ikke. Så jeg vil bare i gang. Jeg vil udløbe en tur. Jeg vil lave en eller anden træning. Så vil jeg vælge det her standardprogram. Standard. Øverste. Bum. Så kommer jeg så ind og får endnu en skærm, hvor jeg kan vælge et styrkeprogram, eller et kondiprogram, eller et all-round program, som så er begge dele. Fair nok. Jeg vælger et all-round program. Så kan man så vælge, om det skal være let, moderat eller hårdt. Og så står der så, dit træningsprogram er nu klar til dig. Dit træningsprogram er nu klar til dig. Bum. Se træningspres, kan man så sige. Eller træne senere, og så kan man dele det på Facebook i tiden sådan. Jeg tror ikke, der er nogen, der rent faktisk gør det. Nu kommer vi til det, der forvirrer mig. Fordi det er et 8-ugers program, ret tydeligt. Det er ikke som sådan forvirrende, som det er lettere uigennemskueligt måske. Men man kan vælge her uge 1, første uge, og anden uge og tredje uge er der så noget, der hedder core og kondi og cirkel. I det, som der hedder oversigt. Og så er der sådan en ting heroppe, hvor jeg kan skifte mellem oversigt og dagens træning. Der oversigt og dagens træning. Så jeg prøver at gå ind i dagens træning. Og her kan jeg så se træningspas, core træning D. Ja. Hvor der så står liggende bensving, benløft på bold, foldekniv. Der er nogle øvelser her, hvor jeg så kan jeg fortsætte til de øvelser. Og så kan jeg så gøre dem. Her kommer så noget faktisk meget godt. Man kan se, hvad for nogle øvelser man skal se. Man skal lave, hvis man er i tvivl om, hvordan man laver de her øvelser. Fordi det kan godt være sådan lidt underligt lige at gå i gang. Men nu havde man bare lige den her app, og måske en yogamåtte, eller sådan noget. Men der er simpelthen video af de her øvelser, der bliver udført. Der kan jeg se, at han kører, det er noget core. Det synes jeg er meget sejt. At man så skal man så selv trykke start. Nu har jeg så startet den, og af en eller anden grund så trykker man start og så udført.
Jeg ved ikke helt, hvorfor man skal trykke start. Om det er, at de, altså på det her tidspunkt ved jeg ikke, hvorfor man skal trykke start. Om det er, at de tager tid på en, eller sådan et eller andet. Jeg har ikke set det. Men nu prøver jeg lige at køre dem igennem med start og udført, og start og udført, og start og udført. Der er 7 øvelser. Og start og udført, start og udført, start og udført. Fint. Godt gået, du er færdig med dagens træningspas. Du har gennemført din træningspas på kort træning. Det vi anbefaler, at du holder pause mindst et døgn, før du træner igen. Så kan man så dele på Facebook, eller gå til forsiden. Jeg prøver lige at trykke del på Facebook, se hvad de prøver at sætte ind. Så skal jeg så logge ind. Det er lidt irriterende. Det gider jeg faktisk ikke. Jo, ved du hvad, jeg gør det. Trykker spjære, logger lige ind. Det kan jeg så ikke. Af en eller anden grund. Denne side du er anmodet om kan jeg ikke vise lige nu. Så jeg kan ikke få lov til at dele. Fint nok. Så går vi til forsiden. Så siger vi det næste dag. Jeg prøver lige igen. Den kommer så med en advarsel om, at jeg helst ikke må træne mere end en gang i døgnet. Men jeg går videre alligevel. Så kan jeg så se, at nu er dagens træning overstået. Så kommer jeg ind i den her oversigt igen. Det giver mere mening for mig nu, at man kan se Kåre er afsluttet her. Der er sådan en lille V ved den. Så jeg trykker over på dagens træning igen. Det bliver så kondi. Så ja. Og så kan man så fortsætte til øvelse. OK. Det er så en løve. Den ser faktisk meget nice ud. Man kan løbe med GPS her. Med lyd på og blyant. Det er meget nice. Jeg ved ikke lige hvordan det her det skal foregå, men jeg har i hvert fald tænkt mig at gå ud og prøve den med det her løb. Det ser sådan her ud. Det ved I nok godt. Men indtil videre første indtryk af den her app er helt sikkert, den er lidt forvirrende, synes jeg. Det her det er den side, som man bliver created med, når man går ind i appen, når man har logget ind og startet program for en lang tid siden for eksempel. Og det er meget, lidt for ikke at sige meget forvirrende, ikke intuitivt, at der er ikke noget åbenlyst, her går du til dit program, din uge. Som jeg kan se det, så vil den skulle starte med, det her skal du gøre den her uge, det her mangler du at gøre den her uge. Men i virkeligheden starter den her ude med, nu kan du vælge et nyt program, hvis du har lyst til det, og hvis jeg så trykker til det, så kommer det med sådan en pop-up, er du sikker på, at du vil vælge et nyt program. Det er bare åndssvagt. Det er åndssvagt, at jeg kan vælge et nyt program så let, eftersom det er ikke så tit, at jeg vil skulle vælge et nyt program, vil jeg sige. Det bliver 8. uge, hvis jeg følger det her fuldstændig. Men man kan så gå ind i den her Emil, hvor de så kommer med en pop-up til, med, er du sikker på, at du vil øve, fordi du har øvet inden for de seneste døgn? Ja, det er jeg sikker på. Og som så vælger, som jeg kunne se det, ikke? Så vil det være den her skærm, som der skulle være den, som der altid, som der vil være starten, hvor man kan se uge 1, uge 2, uge 3, uge 4, hvad der er af øvelser, men det kan man så ikke engang, hvad vi laver den fuldstændig om. Det er ikke særlig intuitivt det her. Det er ikke særlig åbenlyst, at du går, for det første skal trykke på dig selv for at gå ind og se din uge.
og det er ikke engang ugen, det er en oversigt over alle uger, og så står der bare core, kondi, cirkel, core, kondi, cirkel, core, kondi, cirkel, core, kondi, cirkel, styrke, kondi, cirkel og alt muligt forskelligt. Det synes jeg overhovedet ikke giver mening. Som jeg ville kunne se det, så ville de skulle lave det helt om, og gøre sådan, at det første man kommer ind og ser, det er netop, det her det er den uge du er i, den har adgang til kalenderen, det ved du når man starter. Det her det er den uge du er i, i går skulle du lave det her, det gjorde du fint, i dag skal du lave det her, i dag har du hviledag, et eller andet. Bare, hvis det var sådan, man gik ind på den, og så fik dagens workout, eller du skal nu holde fri i dag, besked. Det vil absolut være langt mere intuitivt end det her. Det her synes jeg virker meget rodet. Også fordi så skal man så trykke ind på dagens træning, og så hopper den videre til den næste i løbet af den uge. At man endnu værre er det så, at hvis jeg går ind på dagens træning her, så tænker jeg, okay, så vil jeg gå tilbage. Dagens træning er der, har jeg gået ind på. Nej, jeg skal tilbage til den der oversigt. Så kan jeg trykke her for at gå tilbage til oversigt, ikke? Men som bruger, der tænker jeg, tilbage, det må være tilbage. Så kommer man helt ud i den der formenu, hvor at man kan tænke, som man aldrig kommer til at bruge alligevel, eller i hvert fald meget sjældent kommer til at bruge. Det er sagt til noget med dumt. Undskyld, jeg siger det. Men det er i hvert fald initielt indtryk. Meget rodet app, synes jeg. Ikke så brugbar som sådan. Men nu vil jeg prøve at gå ud og løbe med den, og se hvordan løbefunktionen den her app er. Okay, så nu har jeg lige været ude og løbe med appen. Nu siger jeg løbe med appen. Det der så skete, det var, at jeg satte min podcast til at køre, som jeg plejer at gøre, inden jeg tager ud og løber. Jeg hørte de så også bare der. Og det der så skete, det var, så satte jeg appen i gang, den tælte ned, 3, 2, 1, og så siger den start løb i moderat tempo. Så slukker jeg, sætter telefonen på, slukker skærmen på telefonen, og begynder at løbe, fordi jeg tænker, fint nok. Når jeg så kommer hjem, jeg tænker, det er underligt, der ikke er noget feedback, der var intet feedback overhovedet. Så når jeg kommer hjem, tænder skærmen igen, så begynder den at tælle ned fra en halv time, så var det antal tid, som jeg skulle løbe. Så det viser sig, at den ikke kan køre, når selve telefonen er i standby, hvilket er fuldstændig ubrugeligt i mine øjne. Eller i det mindste skulle den kunne skrue kraftigt ned for lyset på skærmen, eller et eller andet. Det her, det er i hvert fald ikke okay. Og ikke intuitivt. Okay, så nu har jeg så leget med appen et par dage, og jeg kan helt ærligt sige, at det eneste, som der er sådan, har god funktionalitet, det er de øvelser. Når man skal lave de øvelser, som der bliver stillet for en, så er der mulighed for videoer af øvelserne, og til cirkeltræningen, så timer den ens øvelse, sådan, når man kommer ind i det, så har man den til ligesom at bip, når man skal videre til den næste øvelse. Det er det eneste, som der sådan er rigtig godt ved den her app. Resten, det synes jeg synes ikke det fungerer godt nok til at jeg gider at bruge den her app. Den er ikke særlig intuitiv. Jeg har vist jer det med menuerne og sådan noget. Den er ikke sådan særlig funktionel. Den er ikke sådan noget som det med, da jeg er ude at løbe, der virkede det ikke sådan vanvittigt godt. Og så synes jeg ikke, det er så personlig mening, om den er pæn eller ej selvfølgelig, men jeg synes virkelig ikke, den er særlig godt designet rent interaktionsmæssigt. Det er ret svært og ikke åbenlyst at finde rundt i den, så det er ikke en app, jeg ville bruge igen i forbindelse med træning. Der var noget, som der skal laves, der er rigtig mange ting, der skal laves om, for at det her for at det bliver en god app, synes jeg.